og dine gutter her, ja. Der er en dresscode herinde, som hedder... Jakkesæt. Pænt tøj. Ingen perker, eller hvad? Sådan der, jeg oprettede et firma, det hedder Subte Manyman Co. 5 i orden. Åh, hvad satan, mand, hvad fuck er det for en udgivelse? Det må sgu være en discount på 100.000, eller? Ej, det sagde jeg. Det kan jeg sgu. Der blev næsten lige knækket lidt mere. Jo, ja, ja. Lige præcis. Se, dagen der husker det, ikke, gutter. Jeg kommer helt nøgen, mand. Det kommer helt nøgen. Din kæft, Luffe. Ja, fuck, hvor fedt, ikke? Så bliver du bare ikke lukket ind. Luffe, fuck dig. Ja, sådan der. Ud af butikken med dig, mand. Hallo, kan jeg tilbyde en kanelgifle? Prøv at spørge Simon derovre. Det kan være, han vil have en. Michael. Hej, Michael. Det er sgu mig. Kan du huske mig? Det er støttepædagog. Ja, ja. Ja. Jeg tænkte, om du vil have en kanelgifle, Marker. Du har virkelig brug for det. Så om du er, han bliver ved. Jeg dræber for ham bare nu. Skal du bare dø, eller hvad? Hvad har jeg gjort? Hvor er vi? Hvad har jeg gjort? Hvem ved du, vi er her? I følger os efter. Jeg skulle ind i butikken. Hvad? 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 Kom Simon, vi kører igen. Jeg har virkelig brug for et lift. Flyt, ja. Nej, du skal fuck ud af vores bil. Slap dig af. Slap dig af, din fede taber, mand. Gå væk med dig. Kæft, du er bare sexet, mand. Ved du godt det? Gå væk med dig. Hvad så, babyboy? Jeg savner dig. Fuck af, Manny. Ej, babyboy. Au, for helvede. Au, for helvede. Jeg har en e-girl, jeg skal passe på. For satan, pas på, mand. Jeg skal lige ind. Så kører vi. Hvad fuck er det for en grim satan, der er bag i? Hvad fanden? Det var det, hvad fuck er det, du siger? Ja, så kører du bare. Ej, Matt, for helvede, nu lader du kraft. Er det sådan, du rammer toilettet derhjemme? Ja, nice Matt Boomer. Nice Matt Boomer. Ja. Han var død i forhold, så nok fisten. Nice Matt Boomer. Hvad laver du? Ja, man, løb på gulvet. Fuck you, man! Er det Luke Chase? Op med hænderne, man! Op med hænderne, man! Hold op, gutterne. Slap af, man! Fuck dig, man! Slap af, man! Fuck dig! Klokken 22. Klokken 22? Ej, måske 21-22. Hold da kæft, mand! 21-22. I rykker ud på den 21-22. Skal jeg sidde en time? Jeg kommer kraftedeme ikke til at vente i 40 minutter. Nej, det var altså... Det gør jeg heller ikke. Det sad også lige tænkt. Skal vi bare løbe ud nu? Altså... Stik af nu, gutter. Løb for helvede. Det er svin! Han skider jo bilen i om 2 sekunder. Nej, det gør det ikke. Bare kør, mand! Bare kør, bro. Jalla, jalla! Ja, ja, vi tager lige en tag rundt vej. Nå, det er fordi, du skræmmer alle folk væk op fra marken, eller hvad? Ja, de er som løber. Prøv at se, de løber lige derfor der. Kør til venstre. Kan du ikke lige så godt køre op til Kukmarken? Prøv at se, prøv lige se. Han kom på Kukmarken, kom på Palito. Det kan fuck hoved! Lige til venstre, du er lige derinde, den der hoved derinde. Nej, gå derinde! Det er Mongol! Det var altså den største Mongol. Vi ser kyllingehuset, der er det der kyllingehuset! Jamen nu! Okay, skiv det bare. Vi slammer ham. Slap ham med køllen. Eller vi kan også bare vende om nu, og så slå den ene betjent ned. Vi kan også vende om og slå den ene. Ja, det er faktisk en idé. Ja, vend om. Jeg er ude. Vi ses. Begynd at slå ham. Jeg er ude. Ej, en af dem i Vartek. Jeg er fucking ude. Hvad så, ven? Altså. Jeg går lige herover. Nå, vi fik ham, du gerne ville have fat i, Levi. Levi. Aftede, Marino. Jeg voldtager det lille numse, gør jeg. Alright. Jeg strækker din ringmuskel ud, gør jeg. Fucking udvider lortet. Yeah. Vi ser den her vej. Det er sgu den anden vej. Vi er midtby, hvis I ikke ved det. Vi er midtby. Midtby. Skynd dig, Manny. Hvis du kan høre os, vi kører midtby. Fabutikken midtby. Det er fandme 30 strenge, jeg ikke kan finde mig. Jeg kan godt forstå det. Hvor fanden er du henne? Jeg er i din drømme, min dejlige dreng. Ej, satans, jeg skulle vente på dig. Hvad så, hvordan går det, Marker? Lad os komme og se. En den fucking celle. En af den celle. Kan du ikke lige putte den her kæb op i numsen på mig? Jeg skal lige have udvidet min ringmuskel. Hvad der sker på dit ben? Du sværmer det der. På dit ben, ikke? Ja. Jamen, skulle vi ikke først køre ud af butikken klokken 22? Kom nu ind med dig! Ingen fucking tid. Jeg er jo fucking... Jamen, dreng, skal vi... Skal vi støtte nu? Skal vi ikke køre ud af butikken klokken 22, eller fanden det var, du sagde? Nej, det skal vi ikke. Ind i den celle. Jeg overvejer... Ind i den celle! Slap nu af, altså. Jeg kan godt give dig en skuldermassage, hvis det er, altså. Kom. Nej, ind i den celle. Kom nu, baby. Jeg kan godt give dig en skuldermassage. Du skal lade mig, baby. Det er fordi, jeg gør det her, fordi jeg har en e-girl derhjemme, der er desperat brug for penge. Hun siger, hun er gravid, så det er derfor, jeg har gjort det. Hvad hedder hun? Hendes gamertag, det er det lyserøde eren. Alright. Ja.
det er min egoet, og jeg er nødt til at give noget mad. Jeg hørte godt, det er altså rigtig vildt sagt, det der mener. En e-girl, har du fundet i det e-girl? Drenge, jeg skal ud og se min e-girl. Hun hedder Lyserød Eren. Kom nu lidt. Nej, ej, fikselig. Det er du står til en bøde på... Hvad er det, parkeringsnummer? Ja, god aften. God aften. Ja, lige måsten. Du er virkelig en dejlig dreng. De skriver lige om lidt et payback til mig. 200.000 på 14.000.